Ja. Eller? Jeg tager mig nærmere her, og nu er jeg lige i gang med at køre samtidig med, at en veninde filmer. Ja. Okay, det er, jeg tror, nej, det er ikke ulovligt, det er. Så var politiet, men fuck ja, yeah, man. Nej, vi har lige set nogle film, man har... Han hedder en rigtig god film, især han hedder True Grit, som er en rigtig god film. Han hedder Jeff Bridges, som er en rigtig gammel skuespiller, men alligevel og en rigtig god skuespiller. Og den er rigtig god. Jeg kan anbefale at se den, hvis I vil det. Den er så kommet kun på Blockbuster lige nu. Og nu er jeg lige på vej over til at aflevere dem tilbage nu. Jeg kan lige nok komme forbi her. Jeg håber, jeg har lukket døren ordentligt. Ja, det skulle nok have stået her, hvis det, var luk- hvis det ikke var lukket. Nogle biler er ikke så moderne, så... Den er nogle år gammel, altså. Den er ikke så gammel igen. Nej, den er rimelig lille, den her bil. En Toyota Avensis. Jesus, nej. Det var sådan virkelig et dårlig bil. Nej, jeg er faktisk lige ligeglad for nogle biler, der er, altså bare den fungerer ordentligt. Det bør så ikke være flot eller noget, synes jeg i hvert fald. Så en gammel pink skammel. Ja. Hvad sådan? Nej, det skal være pink. Sådan en Hello Kitty-bil. Sådan der. Ja, det er så skruer med damerne på det. Sådan vil jeg have. Og så kan vi tage til Blockbuster samtidig. Og så kører vi til USA. Ja, så kører vi til USA. Vi tager bilen, og så kører vi 5 km på. Så er den der. Man kan faktisk godt bare tage bilen, og så bare køre derud af. Skal vi prøve? Så er det lige godt. Nej, jeg tror ikke, det er en god idé. Hold den kæft, hvad du siger. Så ryger hans hoved bare forbi mig. Det klipper vi også ud. Det klipper vi også ud. Nej, jeg siger bare, det er dig, der har lavet de der ting der. Ja. Hvorfor kigger du sådan bare, fordi de filmer dig? Du må ikke holde her. Hvad? Du må ikke holde her. Nå, det ved jeg godt. Det er også derfor, jeg skal gå tilbage jo. Nå, okay. Du er ligesom, der kommer en bil her. Hvor er den bil der? Kom nu. Den venter sikkert godt. Det er den første film her, den hedder Jeff, eller den hedder True Grit, hedder den. Den er en rigtig god film, den her. Og så vi også en serie faktisk, som var på 2 DVD'er. Den varede cirka 8 timer eller sådan noget. Den hedder Kill Point, og det er også en rigtig god film omkring bankrøveri og sådan nogle krigsveteraner, som røver banken. Og så er der en anden film, som hedder Ride, som er blevet lavet af Anthony Hopkins, som også er en rigtig populær skuespiller. Han er sådan her exorcist-præst, som... som hjælper de der, som er blevet exorcister eller sådan noget. Og så er der en anden uhyggelig film, som hedder Let Me In. Det er en film, hvis man forestiller sig, den hedder Twilight, ikke? Og så er det omvendte af det. Altså, kønsrollerne bliver byttet rundt, så er det her faktisk bare meget uhyggeligt også. Der er ikke sådan noget romantik eller sådan noget i den. Det er meget uhyggeligt. Og så er der den her sidste film, jeg så, den hedder Faster. Det er også en rigtig god film, som handler omkring en hævntogt. Ham her fyren her, som skulle op på hævntogt. Hvor han så også lykkes ham. Han dør faktisk, og så bliver han genoplevet, fordi han bliver skudt igennem hovedet, og så får han sådan en metalplade på hovedet. Det ser virkelig sygt ud. Det er også en rigtig god film. Jeg synes, I skulle se den i hvert fald. Fuck, det er sjovt, det er ej. Det skal bare gøre det her. Så er det først der, man tænker, fuck. Det var hans idé! Ej, det var det sgu da ikke. Ej, også så bare. Så kommer vi til at gå forkert, så banger vi bare. Det eneste, vi mangler, det er bare lidt drift. Ja, det var det. Børn, det her går ikke derhjemme. Ja, så kom politiet. Nej, det gjorde det bare. Og så en ting mere, det var, at jeg
jeg har ikke fået noget svar tilbage fra de der dumme lejligheder, eller dumme kollegieværelses ting der. Det er mega irriterende. Og for indtil videre, så ser det fint nok ud med indsyn til registrering af min plads til universitet. Jeg har fået sådan en, kode med mail eller sådan der, hvor jeg skal, hvor jeg kan logge ind og så se, hvad der, hvordan det går med min status omkring deres, deres behandling. Så det var gået fint nok, så nu håber jeg bare, at jeg bliver registreret, og jeg kommer ind, og at jeg kan få min lejlighed. Det regner. Det er irriterende, det regner hele tiden. Nu kunne man nok ikke se det. Nej, men det gør det i hvert fald. Jeg har faktisk fået et job som avisbud sammen med min lillebror, som vi lige skal. Nu har jeg delt nogle aviser. Og nu skal vi dele en revis ud i regnvejr. Sådan. Sommervejr. Thumbs up for det. Jesus. Og husk en meget vigtig løfteteknik. Bøj knæene. Lad være med at gøre det med ryggen. Ellers så får man den gamle sygdom, som hedder ondt i ryggen. Stod der bare. Men det er faktisk en god ting at huske, det er. Meget god ting. Og hey, jeg har fået en ny computer. Woohoo! Som I kan se, så har jeg fået en ny computer. Det er stadig en Asus, men stadigvæk den er god. Og som jeg kan se, den er ikke fuldstændig åbnet endnu. Jeg har fået den for nogle sådan uge siden, fordi at jeg, eller faktisk for 2 uger siden, men så har jeg efterladt den hos forhandleren igen i en uge, fordi at der var en problem med den. Og som I kan se, så så kan jeg godt lide den. Den har i forskellige taster her, og det er specielt godt kan lide den. Den har ikke nogen huller her, som I kan se. Den har ikke nogen huller her. Og det er en Asus, det der, X52J-serie. Jeg kan så ikke huske, hvad det er sidste, men det er faktisk en god computer, det her. Det er ikke en decideret spillecomputer, hvor man kan spille WoW på, men det er en computer, hvor man kan bruge den til forskellige skoleting og sådan noget, og det er også det, jeg vil have. Så omkring, og det koster omkring 4.000. Og det er jeg godt tilfreds med. Det eneste, jeg ikke er tilfreds med, det er batteritiden. Den er virkelig lort. Og den her, der stod i indpakningen, at den havde 5 timer, eller op til 5 timers batteritid. Men det er så, hvis nu, at man satte den på standby eller sådan, så havde den 5 timer, men den har kun 3 timer. Virkelig nederen. Men en ting er også, at den har den nye Core i3, altså den nye serie af Intel, som også er godt. Og så har den ATI HD Radeon. Den har så kun 500 MB RAM på den måde. Og så udover det, så kan jeg er meget rimelig tilfreds med den. Den har også Windows 7, så jeg ikke har Windows Vista, den er dumme. Det er sådan et lortet system. Men jeg er meget godt tilfreds med den, og jeg skal nok lave en ordentlig anmeldelse på det her. En rigtig ordentlig anmeldelse, hvor jeg kommer ind på alle de forskellige ting, der er omkring det her. Jeg prøvede at søge på YouTube efter noget tid, og jeg har ikke fundet så mange sjove videoer, på, altså som er på dansk, ikke? Jeg synes, det er lidt irriterende, og en af de sjove videoer, det er for eksempel den her... Det må ikke lade Ole. Han er bare en slem fyr, der aldrig går i skole. Vi er de samme, alle vores forældre siger. Ikke lade med Ole, tænker kun på druk og piger. Han drikker bare... Jeg har ikke fundet så mange sjove videoer, og jeg kunne godt tænke mig at have jeres hjælp til at kunne finde nogle sjove videoer til altså på YouTube. Og det skal være dansk, som også er sjov. Jeg har ikke fundet så mange, og derfor vil jeg også tænke også på at lave en slags, hvad skal man kalde det, kavalkade af de sjove videoer, jeg har fundet på YouTube, som er på dansk i går. Men jeg mangler stadigvæk nogle videoer, som jeg kan så sætte sammen i en decideret stor video. Lidt ligesom Whale William Johnson, som I nok kender, som laver sådan nogle sjove videoer. Sådan vil jeg faktisk prøve at lave. Nu tænker jeg sikkert, at det kopier og sådan noget, men det ville jeg faktisk ikke. Jeg bare lige have lavet en dansk video, så vi kan gerne have putte ind på YouTube, så andre også kan se. Så også lige en kommentar ned i bunden, hvis nu at der er et eller andet sjov dansk video, som I gerne vil dele med os andre om. Så